Der. Lækkert. Sådan, kom nu. Hej så. Ja. Mathias forsøg i at stejle Grindsteds rundkørsel hele vejen rundt. Og det ser meget godt ud til at starte med. Kan han tage en 360 hele vejen rundt om Grindsted rundkørselen? Han klarer den, ja. Det er halvvejs. Kom nu, Mathias! Kæmp! Kæmp! Han er yderst. Kom nu, kæmp! Ja, og vi er kvart igen. Bliv ved. En hel runde. Og han bliver ved. Som om, at det var en dåse kager, eller... Ja, han bliver ved. Så, nej, han klarer den. Han bliver ved. Skal vi have de 2 runder? Snart 2,5. Nej, 1,5. Ja. Kom nu, bliv ved. Nu er du snart op på 2 runder, Mathias. Kom nu, Mathias. En runde til. Min håndled. Kom nu. Bliv ved. Og du bliver ved. 2,5 omgang. Højre arm over den kammersnart, jeg har godt fast. Du har snart besiddet i 2 minutter styling i en rundkørsel. 3 runder nu. 3 runder. Er vi på de 4? 3,5. Skal du huske at pause igen? Ikke noget med kulturelt ud, så gemmer den ikke. Du er ikke det ved. 3,5. Du har startet i 2,7 minutter nu. Her kommer en. Ja da. Nicholas, the cameraman.